Okay, så lige nu er der noget lidt mærkeligt. Vi sidder og stiger ind i noget hvidt. Kan vide, hvad det er? Lad os lige prøve at gå til siden. Hvad er det, mon jeg laver? Hvad er det? Jeg spiller Sims! I dag er vi endelig tilbage igen for næste afsnit, fordi at det gik rigtig godt, og vi holdt jul, og jeg tænker lige, at vi skal fjerne al pynten nu, fordi ja, der er jo ikke nogen grund til, at der hænger pynt op nu, vel? Så hvis vi lige kan få fjernet alt det her... Computernørd. Så lave et computerspil eller en mobilapplikation. Så vi kan... det var herinde ved programmere. Så kan vi modificere spil. Det der. Flurba. Jeg tænker sådan, hvad er det? Hvad er det her? Hvad er det her for noget? Så nu modificere... Nej, vent, det er ikke det, vi skal. Det er så vildt. Det er så meget vildt ud. Daisy! Ying! Jeg lagde lige mærke til, at det var ikke det. Klip på computeren vil lave et computerspil eller en applikation i programmeringskategorien. Simmer låser op for denne installation med ved at øge programmerings... Okay, så vi skal programmere lidt mere, før vi kan... Men den ligger herinde, ja. Okay. Okay, så vi træner lige programmering lidt mere. Født til at skrive på koder. Ja, det er minutes later. Lav en virus, okay. Så... en knap så fin måde at bruge sine programmeringsevner på for at tjene okay, det lyder ikke som mig. Du må godt nok også være koldt, det må. Jeg skal lige se kalenderen. Few minutes later. Det er godt, du husker at tage bordet. Okay, så nu kan du lige gå i bad. Ja, du kan også bare gå i bad ved jacuzzien. Eller hvad det nu er, sådan boblebad. Alexander havde en eureka-oplevelse, da han er et geni forstærket forstærkede det en af de færdigheder, han har øvet. Det er forstærket. Hvilken en har han forstærket? Nok madlavning. Jeg tror jeg næsten er madlavning, den er blevet forstærket. Ja. Sejt, men nu skal han lige på arbejde, åbenbart. Jeg skal lige se på den sidste, hvordan den ser ud. Nå, det er den der med 100 timer. Det er altså ret vildt. Men det er heldigt, man ikke skal gøre det i træk. Nu er nummer 5, så ja, du kan bare gøre stå. Så sidder vi og venter her. Hov, Alexander, tak fordi du foreslog, at jeg hang ud med Jonas Slot. Vi hyggede os så meget. Okay, det er da meget godt. Yeah! Førte venner sammen, fra at hjælpe nogen med at videreudvikle et venskab. Det spreder altid glæde at hjælpe andre med at finde sammen. Ja, det synes jeg også. Mm-hmm. Så gider jeg ikke mere. Pjek for jobbet. det kan vi godt. Hej Alexander, jeg synes at... Aksjære. Benkatara Mamma virker ret sød. Skal jeg invitere hende ud? Okay, så jeg sagde lige, at det synes jeg er en god idé. Fordi det er altid godt, når nogen finder sammen. Som jeg sagde sidste gang.
Hvem er den der med, at man altid aldrig skal i seng? Hellige lys kan hjælpe med at berolige simmer i nærheden og afstøde under... Nå ja, det er der. Okay, det hjælper så ikke med noget. Det er godt nok forfærdeligt tøj, han er på. Kan vi lige tage det af, tak? Tager vi lige det der på, og så... Sådan der. Okay, så øve programmering. Så bliver det nytårsaften. Nej. Der. Vi slår lige den pejs der. Og så page down. Og så skal vi lige øve programmering færdig, fordi det er næsten blevet niveau 5 i programmering. Sådan der. Det var godt. Så skal vi lige se, om jeg kan det nu. Start Bishop. Jamen, vi kan ikke. Så må han lige øve lidt mere. Okay, vi venter lige med det her. Og så holder vi lige sådan lidt nytårsaften. Lav et drink. Den der. Den er jo alkoholfri. Den der. Slut med dumme drinks. Jeg er ikke sådan noget død træt af et smadret glas og rystet drink. Ryster. Skal han lægge hobbyen på hylden og stå ved, at han ikke kan lide mixologi? Nej. Hamblin Boba. Yarp! Skal lige lave glas vand også. På flere følgere, når jeg kom i form, så var jeg allerede få, så man kan ikke tabe sig mere. Bliv forfremmet inden for 7 dage, for røven færdighed på en færdighed til at stige i niveau inden for 7 dage for at opfylde forsøget. Gennemføre en militærfaren valgt stræben inden for 7 dage for at opfylde forsættet. Måske tænker jeg, at det er den der, for den er nok mislettet. Hvorfor kan jeg lige... Er det, fordi jeg er selvsikker, eller hvad? Hvornår er det? Klokken 23:00. Vi skal lige have nogle musikanlæg. Og hvis der vil lige hurtigt... Gå hen på den der, som hedder Palækongen, kan vi lige se. Så fik jeg simpelthen den stræben opført. Yes! Palækongen. Alle inde i formue er nu gennemført. Det tog mig et lille stykke tid, også med alle de her søjler og sådan noget. Men jeg synes nu, det er blevet meget godt alligevel. Lad os gå videre til den anden, vi havde. Så nu har vi klaret alle dage. Mit mål er simpelthen at gennemføre alle. Altså undtagen dem, som så ikke passer mig. Ikke? Formue, den har jeg klaret helt. Så nu tænker jeg, at vi går videre med den her computer videre nu. Lav et computerspil. Nå ja, skulle vi jo lige træne. Og var sådan det nytårsaften i dag. Så hvis vi lige kunne få nogen herover, invitere ting hænge ud. Ham der, han er en af mine venner. Ah, Chork. I have flu. Skal vi se, om det... Okay, det sneer stadig, men der er ikke... Men der er ikke den der snestorm.
Okay, så han kommer lige om lidt, eller hvad var det? Ja, han kommer nu. Så bare kom ind. Så kan vi bare lige... Det er lidt stemning. Nytårsstemning. Tror de hården. Sjov. Merkid Quinofa. Yips. Oh, Prita. Come on. Wasinex. Thelma. Quinoof. Uh-huh. Yips. Yabahorn. Hey. Hang pinned up. Wow. That's beautiful. That's really beautiful. Undskyld. Yes, yes, happy I'm from. Nu sidder vi bare og snakker her, men vi bliver nok bedste venner snart. Ej, ikke klage over nytårsaften. Nytårsaften er altid så godt. Skal vi se, om vi går der? Ej, jeg har ikke Ravobi happy I'm happening. Ref siga palachaba. Yinaba ya flum shusha. Zambas, Naya Floof, Yamasani. Flibazoob! Woo! Sådan der! Så mangler vi kun at tælle ned til nytårsaften, og så skal vi være klar til den tid, fordi så... Oh, Thomasit! Så nu er det bare... Rugi Payun! Sawana Nula! Abim Krapani Varuda! Så står der nogle drenge, så at de er så tomme, og så er den der skål der. Er der nogen af mine simmer her? Ikke rigtig lige, som jeg ser her. Måske herovre? Det er den der lille gespændt. Hvis de er dem gespændt, det betyder faktisk spøgelse på tysk. Det er meget sjovt, at de lige sådan præcis har valgt at kalde det for en gespændt, altså på tysk. Det er sådan lidt mærkeligt. Quinarb, abano plerum genera. Okay, så mens de lige sidder der og snakker, så... Ja, det ved jeg ikke. Vi hygger os bare et andet sted. Kom, lad os gå ud for at gå en tur. Yazip Quenyox Waxwin? Olaya? Momf? Abba Sama. Antra Barakaba. Viba Deso Frangip Famaya? Mobim? Bafani Dawi? Prubara? Prom Pampe, who's like Jeff now? Ref Siga Palachaba, Yinaba Yaflam Shusha, Shippy Zerf, Ravobi Hapyam Hebony, Mipwim Rimple, Bakoya Shapem, Wissip, Ribanina, Swafa. Okay, det var da en hyggelig gåtur, så lad os lige se, hvad de laver nu. Åh, de sidder stadig og snakker. Grinne his father. Nu skal vi lige rydde den til lærken op der. Shupaza Essenoid, Frimpisha, Quaba, Lumbic Clunkus Essenoid. Det er ikke Quaba. Nå. Jeg er fremragende. Jeg vil gerne have, at jeg når helt der, fordi så den der tjek. Oppe efter din sengetid og tælle ned med TV'et, mens I fester. For at deltage, skal du se nedtællingen til midnat på TV. Nedtællingen er tilgængelig på TV efter klokken 3. Nå. Så nu sker det snart. 10. 9. Nej! Vel, hvad den tænker du på? Skynd dig dog lidt! Lige. Yeah!
Så kan vi godt slukke. Men er han der stadig? Hvorfor kommer han igen? Han sagde lige, at jeg skulle gå. Og så står han bare derude og griner. Som en psykopat, som bare kommer... Okay. Tag en programmering. Woo! Daisy! Yay! Forår! Så er det forår! Så er det sådan lidt... delvist overskud. Ja. Så er han lige at træne om programmering. Okay, så jeg har lige fået ham hjem i programmeringen, det var 7, men jeg ved ikke lige... nej. Jeg laver en mobil-app. Nu kan jeg. Okay. Bobsenay. Hvis en blomst er slappet lige lidt af, men så man kan godt være alene. Wow. Ej, nu slap af, ja. Så vil jeg ham lige nyt niveau, men han skal vist lige op og sove, synes jeg. Det synes jeg næsten lige er en god idé, fordi han har næsten ikke noget energi, jo. Så vi kan lige se, hvad det er, vi kan gøre nu, for nu vi kunne jo godt lave en mobil op. Så ja, så det gør vi egentlig efter han lige er sovet her. Det tager ikke så lang tid. Jeg synes, det mærker hver eneste gang, at vi gør det her. Så skal han altid også, være så sulten. Det synes jeg er lidt irriterende. Men vi kan jo købe nogle af de her ting her. Næsten aldrig sulten. Ja. Og den så op nu, eller hvad? Nej, det går nu. Jeg skal lige se den der, som hedder enespænder. Det gør bare, som man ikke behøver at gøre så meget socialt. Hvor var den henne? Okay, den har jeg så ikke lige råd til. 5.000. Åh, nej! Ej, nu går han også selv i grønnen. Nu kommer brandvæsenet. Skynd jer ind. I skal ikke bare gå sådan. Skynd jer ind. Jeg så, I brænder det hele. Stop bare der. Ej, prøv at se mig nu. Det er stadig lige. Ser ikke så godt ud. Der er påske. Okay, slap af. Bluffa. Watch the new. Orba. Så nu forsvinder det, eller hvad? Jeg skal gå rundt med det her hele tiden, eller hvad? Jeg skal måske lige have et bad, så forsvinder det. Det ved jeg ikke, fordi hans hygiejne, den er i hvert fald ikke noget. Måske skal han bare lige have et bad. Jeg skal lige se her. Jeg er stadig fremragende. Det er dejligt. Jeg får lige vandskab og toilet.
skal bruge en skraldespand. Men så trækker jeg det bare. Nå, okay, lige meget. Nu skal vi lave det med mobilapp der. Lave mobilapp. Så! Påskehav! Mershaw, Brubbles! Mershaw! Zagu? Whippersnake? Vi har mødt påskehaven! Vi skal lige spørge den om, hvad det er, den arbejder med. Mada! Sabine? Jiffa! Den er arbejdsløs, eller hvad? Vi skal lige gøre det der med, at vi skal lige skal lære den at kende. Wow, vi er allerede ret gode kammerater. Vi bliver endnu bedre kammerater, hvis vi lærer hinanden ordentligt at kende. Hvad? Villebok? Okay. Ah, Kangaroo. Er lige blevet gode venner. Drobesverik? Ah, Chul, Chul. Drengrøv. Osmoplos? Munder. Den har kun to. As a rav. Hvorfor gør den det? Nå, det er fordi den er kedelig samtale, eller hvad? Hvordan kan den forstå den? Den siger jo ikke noget. Det er en påskestemning. Den bliver nok ikke særlig glad, hvis det er, at man klager over påske. Fordi, vi kan måske snakke om familie. Babla! Shabadoo. Okay. Nu kan der i hvert fald også påske ham. Skal lige det der hånd der. Ikke jagt. Kan man lave ikke jagt her? Ikke jagt. Måske her. Ikke jagt. Yay! Så skal vi lave et mageløs måltid. Hvorfor er de sådan? Fjern for davet mad. Tempeshiv. Og så stiller vi den lige ind. Sådan der. På sofaen, når det er, du har det så dårligt med at sove, så ligger jeg jo her, ligesom. Når man skal sove, skal man ligge i sengen og sove. Man skal ikke tage en lur. Nå, jeg er endelig ikke tage på et date med Astrid Watson. Det er ked af at høre. Okay, madkoma. Min mave har brug for en pause. Men måske bare en lille bid mere. Men jeg tænker egentlig, at vi stopper videoen for nu. Så jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I så med på den her video. Og vi ses. Hej hej.